Hej og velkommen til Økocentralen. Vil du leve godt, så følg med her på kanalen. I dag kommer første indlæg i serien Min Øko, og i denne her uge så er det et interview med min lille søster Agnes, som vi optog i forgårs, og det kommer her. Min lille søster hedder Agnes og er 30 år. Hvad er økologi for dig? Økologi for mig, det er at leve et liv uden tilsætningsstoffer og gøre, hvad der er bedst for dig og miljøet. Og når du siger leve uden tilsætningsstoffer, hvad mener du så? Uden for mange e-numre, og uden parfume, og alt sådan noget. Altså skyllemiddel, brug eddike i stedet for eksempel. Det gør tøjet lige så blødt. Altså alle sådan nogle... Der er ikke, altså leve uden så mange kemikalier, som vi gør nu til dags. Hvor handler du, når du handler, Agnes? Der, hvor det er mest bekvemt. Ja. Og du bor i Aarhus, kan vi høre? Det var sangen. Dialekten. Ja, jeg bor i Aarhus. Nærmere bestemt 8210. Ja. Aarhus V. Hvad findes der af handlemuligheder der? Det findes jo alle handlemuligheder, som der findes i resten af landet. Vi går til et fri hjemme, tænker jeg. Der er ikke, altså der er masser af grønthandler, og der er pladser vest, og hvis man kan lide sådan noget. Altså, du fortalte mig om i går, at du bruger en vis procentdel af din indkomst på mad. Ja. Hvor meget er det? 25%. Ja, og hvor mange procent af din mad er økologisk? Eller hvor mange procent af det, du køber til dit liv, er økologisk? Jeg skyde på mellem 75 og 85%. Det er jo ikke alt, man kan få økologisk. Og nogle gange er det bare så svindyrt altså at købe økologisk. Så jeg prøver at købe dansk i stedet for. Rigtigt. Hvorfor? Handle lokalt, det gør, at man udleder mindre CO2. Rigtigt, fordi man ikke skal transportere. Der er ingen grund til at få en agurk fra Spanien, når man kan få den fra Fyn. Nej. Og hvis der er nogen, der undrer sig over, hvorfor vi sidder og kigger rundt, så vi er en forlystelsespark. Den vare, du kender, hvor man størst kan mærke forskel på økologisk og ikke økologisk. Agurken, bare nævne den igen. Ja. Der er ikke noget som en god, lækker, sprød øko-agurk, der er dyrket i Danmark. Man kan virkelig smage, altså sprødheden er meget bedre, den er mere fast. Den er ikke så vandet i smag, altså den smager kraftigere. Det er bare en ren lækker fisk, man kan bare æde en hel agurk. Jeg har en agurk derhjemme. Dejligt. Det kan man altid. Jeg elsker agurker. Ja. Og det er en af de ting, hvor man tydeligt kan smage det. Jeg spiser som regel ikke agurker om vinteren, fordi du kan ikke få gode agurker om vinteren, heller ikke nødvendigvis danske nu. Men du har lyst til at betale en 20'er selvfølgelig. Jeg går op til en 10-12 kroner, det er min smerte grænse for en agurk. Der er sikkert mange, der siger, at økologi det er så dyrt, vi vil egentlig gerne købe det, men vi har faktisk ikke råd til det. Hvad for et råd vil du give? Jeg vil måske anbefale at kigge på sådan noget som årstiderne.com eller Økokassen eller alle de der grøntsagstilbud, hvor man kan få leveret til døren. Der kan man få en rigtig stor mængde til en forholdsvis billige penge og med opskrifter. Altså nu bruger jeg jo single-kassen. Nå, gør du det? Du får den simpelthen. Hvad koster det? Det kan jeg. Jeg tror, jeg betaler omkring 250 for hver kasse. Ja, og den kommer en gang om... Du kan bestille lige så tit eller sjældent, du har lyst til. Okay. Jeg tror, jeg får den hver anden uge. Ikke her over sommerferien, der har jeg ikke fået den, fordi jeg har haft... Hvis man skal afbestille og bestille eller sådan noget i forholdsvis god tid, som i sommerferieperioderne, så der har jeg bare afbestilt. Hvad tror du får folk til at ikke spise helt økologisk? Prisen? Ja, supermarkedet tager en rigtig høj dividende for det. Ja. De tager samme mængde dividende, som de gør med konventionelle varer. Fordi økovarer er dyre at fremstille generelt, så kommer der en højere dividende på økovaren. Så hvis man nu satte fortjenesten ud på det. Sikkert et fint interview. Tusind tak skal du have. Selv tak. Jeg er glad for, at jeg kunne hjælpe. Ja, det kan du i hvert fald. Ja. Hvis I har nogle kommentarer til indlægget, så skriv dem hernede under videoen. Og hvis I har nogle spørgsmål, så send dem til mig på min mail. Også gerne, hvis det er omkring Aarhus-området. Jeg har masser af tips.
Yes. Og I kan regne med at få et svar fra Agnes under denne her video her. Ja. Yes. Der bliver gjort opmærksom på det. Du må følge med på bloggen jo. Ikke også? Vil du gerne leve et sundt liv, så følg med her på kanalen. Øko. Jeg håber, du fik noget ud af min lillesøsters økologiske tanker. Har du kommentarer, så skriv dem nedenunder videoen. Har du spørgsmål til økologi, så send mig en mail. Som noget nyt, så har jeg indsat et ekstra lille punkt nedenunder hvert indlæg, der hedder Decentralisere Øko. Jeg vil gerne opfordre dig til at like og dele indholdet fra siden. Tak fordi du kiggede med i dag. I næste uge kommer første indlæg i serien Jeg elsker øko, så kig med på torsdag kl. 19:30. Øko.